Godmorgen. Du lytter til Professor Radio 3. Det er tirsdag den 17. maj, og klokken er 8.32. Det, I lige lyttede til, var John Mayer med Waiting on the World to Change, og apropos World Changing er temaet jo Første Verdenskrig. I fredag snakkede vi om årsagerne til krigen, og i går mandag fik vi spørgsmål fra jer kære lyttere, som vi i dag besvarede ved hjælp af mails fra eksperter og professorer i Første Verdenskrig. Og til jer, som ikke lyttede med i fredag, så læser vi lige de omdiskuterede årsager op. Der er skuddet i Sarajevo. Panslavismen blev større og større, trussel mod Østrig-Ungarn og Østrig-Ungarns ultimatum til Serbien, den fransk-tyske krig, alliancen mellem centralmagterne i 1882, triple-alliancen mellem Tyskland, Østrig-Ungarn og Italien, den stigende stormagtskonkurrence og imperialismen. Ja, vi lægger ud med spørgsmål nummer 1 fra Dorte Sandholm, som spørger: hvad gik skuddet i Sarajevo ud på, og blev nogen dræbt? Og Dorte, vi har fået et svar fra en professor, og vi vil nu læse svaret op for dig. Skuddet i Sarajevo. Den serbiske gruppe kaldte sig Narodna Odbrava, eller på dansk Den Sorte Hånd. Bevægelsen ville dræbe ærkehertugen fra Østrig-Ungarn, Frans Ferdinand, for at vise Østrig, at der var modstandere af deres styre inden for deres grænser, og for at bane vejen for en opstand. Der blev affyret skud mod Frans Ferdinand og hans kone. Det første skud ramte ærkehertuginden Sofia i maven. Både hun og det barn, hun ventede sig, døde øjeblikkeligt. Den anden kugle ramte Frans Ferdinand nær hjertet og dræbte ham. Ja, Dorte, vi håber, dette var svar nok på dit spørgsmål, ellers er du velkommen til at skrive os ind til os igen. Lad os gå videre til spørgsmål nummer 2 fra Dennis Christensen fra Vandløse. Han skrev, hvad var panslavismen og hvilken rolle spillede den? Der har vi nu modtaget en mail fra ekspert Susie Jacobsen, som I kan høre nu. Ideologien panslavisme søger at samle alle nationer eller folk, som tilhører den slaviske stamme. Den søger at samle alle slavere og værne mod pangermanisme. Dette spillede en rolle i starten af Første Verdenskrig, da det splittede alliancer og folk blev sure på hinanden. Og det var så svar på det andet spørgsmål, vi har fået i dag. Vi går hurtigt videre til spørgsmål nummer 3 fra Helle, som bor i Esbjerg. Hvordan reagerede Østrig-Ungarn på attentatet i Sarajevo, og hvad resulterede det i? Og Helle, vi har fået en mail fra eksperten Leo Holm, og den får I nu. Den 23. juli 1914 sendte Østrig-Ungarn et ultimatum til Serbien med beskyldning for at have organiseret attentatet i Sarajevo i juni. Derudover var der også udmygende betingelser om indstilling af al anti-østrigs virksomhed. Dette blev overraskende accepteret af serberne, med undtagelse af et punkt, som var forfølgelse af attentatmændene. Dette udløste Østrig-Ungarns krigserklæring til Serbien cirka en måned efter deres ultimatum. Dette udgjorde starten på Første Verdenskrig, i det flere lande kom i sammenstød med hinanden få dage efter. Det håber vi, at du kan bruge til noget. Det næste spørgsmål, der skal besvares, omhandler den fransk-tyske krig. Det er fra Eva Hunderup, og det lyder: hvorfor gik det franske kejserdømme til grunde? I perioden 1870 til 1871 foregik den fransk-tyske krig. Frankrigs nederlag betød, at det franske kejserdømme gik til grunde, og Tyskland blev samlet til et kejserdømme under Preussens ledelse. Denne udvikling forrykkede magtbalancen i Europa til fordel for Tyskland på Frankrigs bekostning. Godt så. Nu er det spørgsmål nummer 5. Hvad gik alliancen mellem de europæiske centralmagter ud på? Og alliancen, det var en samarbejdsaftale mellem landene om at hjælpe hinanden i krig. Centralmagterne var samlet i triple-alliancen, bestående af Tyskland, Østrig-Ungarn og Italien. Grunden til, at centralmagterne havde en finger med i udbruddet af Første Verdenskrig, var alle de alliancer, der blev skabt mellem de europæiske lande. Da Rusland mobiliserer, ser Tyskland sig nødsaget til at erklære krig, og kort efter erklærer Tyskland, altså Frankrig, krig, hvilket var den franske-tyske krig. Tyskerne går gennem Belgien for at omringe Frankrig. Belgien de er i alliance med England, og derfor erklærer England, altså Tyskland, krig. Og dermed er Første Verdenskrig begyndt. Og spørgsmål nummer 6 er fra Lisbeth Werner Hobro, som spørger: triple-alliancen, hvad var det? Og Lisbeth, en ekspert fra Odense, har sendt os en mail med svar på de spørgsmål. Triple-alliancen var en alliance indgået i 1882 mellem de tre lande, Tyskland, Østrig-Ungarn og Italien. Denne alliance var en videreudbygning af et forsvarsforbund fra 1879 mellem Tyskland og Østrig-Ungarn. Som modvægt blev der i 1907 dannet Triple-ententen, som bestod af Storbritannien, Frankrig og Rusland. Ententemagterne var Frankrig, Rusland, Storbritannien og deres allierede i Første Verdenskrig mod centralmagterne Tyskland, Østrig-Ungarn og deres allierede. Udover de nævnte lande var de vigtigste ententemagter Belgien, Serbien, Japan, Italien, Rumænien, Kina og USA. Mange latinamerikanske stater deltog også i krigen som en del af ententen. Ja, og vi går hurtigt videre til næste spørgsmål, som er
som er fra Camilla Frøns fra Vejle, som spørger, hvordan var stormagterne under 1. verdenskrig, og vi vil nu besvare dit spørgsmål. Konkurrencen mellem verdens stormagter var stigende i årene op til krigen. I 1914, da krigen brød ud, var omkring 85% af verden koloniseret af stormagterne. Der var der ikke meget for stormagterne til at til sig, og derfor blev der automatisk konkurrence om nogle af de allerede koloniserede områder. Stormagternes produktion af eksempelvis stenkul var fra 1850 til 1914 steget drastisk. Specielt mellem de førende stormagter, altså Storbritannien, USA og Tyskland, var konkurrencen stor, da Tyskland og USA, som førhen var en del bagud på Storbritannien, nu var oppe på siden af stormagten. USA producerede nu mere stenkul end Storbritannien. I årene op til 1914 steg alle stormagtslandenes udgifter til hær og flåde også meget. Det tyder også på en konkurrence mellem landene. Vi er nået til spørgsmål nummer 8, som lyder, spillede imperialismen en rolle? Og vi har nu et svar, som vi har modtaget fra professor Grøn fra Hirtshals. Han skriver, den engelske imperialisme betød, at englænderne mente, at verden ville have gavn af, at englænderne koloniserede så meget rundt i verden som muligt, så der ville blive avlet flere englænder. De imperialistiske englænder mente, at den angelsaksiske race var den reneste i verden. Dette syn på egen race i forbindelse med en alliance med europæiske centralmagter kan skabe en konkurrence. De imperialistiske englænder mente, at de var bedre end de lande, de dannede alliancer med. Ja, så kom vi jo igennem alle spørgsmålene og svarene fra jer kandidater. Og så håber vi selvfølgelig, at I har fået svar på jeres spørgsmål, eller i hvert fald noget, der minder om dem. Der er rigtig mange, der har spurgt ind til skuddet i Sarajevo, så derfor har vi fordybet os i bøgerne og lavet det, der hedder en materialekritik. Der vurderer vi troværdigheden og det, vi har hørt og set omkring skuddet i Sarajevo. For at være rigtig fornemt, så har vi været på biblioteket, hvor vi har fundet frem til 2 kilder til skuddet i Sarajevo. De 2 kilder lyder således. Attentatet i Sarajevo den 28. juni 1914 og Østrig-Ungarns ultimatum til Serbien. Vi lægger ud med at lave materialekritik på førstnævnte kilde. Jeg mener, at attentatet i Sarajevo den 28. juni 1914 er en kilde, da det er et uddrag fra en avisartikel fra 1924 på 10-årsdagen for attentatet. Attentatet i Sarajevo er også præget af tendenser nogle steder, da det er en beretning givet af et tidligere medlem af bevægelsen Narodna Odbrava. Jeg mener også, at kilden er en offentlig kilde, da den har været udgivet i et offentligt medie, altså i en avis. Ja, og kilden er også en førstehåndskilde, da det er en beretning fra en, der var til stede. Men anden del af artiklen, den er nok sådan en andenhåndskilde, fordi der er ikke sådan en beretning fra den tilstedeværende medlem af Narodna Odbrava. Ja, jeg mener også, at afstanden den har en rygdækning i den beretning, der er kommet fra de arresterede tidligere medlemmer i bevægelsen. Og så synes jeg også, at kilden giver et sandsynligt billede af den begivenheden. De eneste steder, hvor jeg synes, tendensen betyder noget for teksten, er, hvor Herke er hertugen, og styre omtalt negativt, da der naturligvis er præget af egen mening. Så er vi nået til anden kilde, Østrig-Ungarns ultimatum til Serbien, som vi også har lavet materialekritik af. Østrig-Ungarns ultimatum til Serbien mener jeg en kilde, da det er et dokument, som blev afleveret i Beograd den 23. juli 1914, 3,5 uge efter attentatet mod den østrigske tronfølger Franz Ferdinand den 28. juni. Kilden er en institutionel kilde. Det er et dokument fra en regering til en anden regering. Afsenderen er Østrig-Ungarns regering, og modtageren det er Serbiens regering. Og så med hensyn til tendensen, så giver dokumentet et udtryk for en bestemt hensigt, i det de vil have Serbien til at give efter for de krav, som Østrig-Ungarn havde stillet. Dokumentet havde sted samtidig med 1. verdenskrig. Og derudover så synes jeg også, at kilden er en førstehåndskilde og en primær kilde, der vi er så tæt på begivenhed som muligt. Lige præcis derfor mener jeg også, at kilden den er troværdig, da den giver det bedste billede af, hvad der foregået, og hvad Østrig-Ungarn præcis krævede af Serbien. Ja, det var så det hele, vi havde i dag om 1. verdenskrig. Lyt med igen i morgen, hvor vi diskuterer et kommende under krigen, og håber på en masse inputs fra jer dejlige lyttere. Og så vil vi gerne tage herfra, og så der med Sadil Serein sammen med Adele.